børnene. Ellers har du nu 3 valgmuligheder. 3, 2, 1. Ikke modtaget dit valg. Du omstilles til personlig betjening. Københavns politi. Ja, venner, vi har tænkt os at tage over til USA her snart. Ja. Og så vi har tænkt os at ryge noget hash derovre, fordi det var lovligt. Ikke røre noget hash og ikke ryger noget. Og så kan jeg godt gå på arbejde mandag så. Altså du mener, så er det ude af din krop? Om det er ude af min krop der, om jeg stadig er skæv, eller hvad? Altså. Det ved jeg så ikke, hvor lang tid det er om at komme ud af kroppen. Nej, men det er bare fordi jeg hørte, jeg ved ikke, jeg hørte bare nogle regler, og jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på, fordi der er så mange folk, der siger det ene, og så mange, der siger det andet, og sådan noget. Og så vil jeg bare høre jer, fordi I må jo vide det. Ja, det er jo også nok lidt forskelligt fra person til person. Så du kan ikke garantere mig for, at jeg kan køre? Det kan jeg ikke. Så vil du fraråde mig til at køre? Eller hvad? Eller? Jamen, jeg kan slet ikke svare dig på det. Altså, ja. Jeg skal lige prøve at stille. Ja, du ringer jo lidt sent. Ja. Jeg kan også prøve at ringe en anden dag, fordi vi rejser jo ikke lige her nu. Nej. Så kan jeg prøve igen jo, hvis der er en, der måske er lidt bedre. Jeg prøver i dagtimerne. Havns Vestegns politi. Jeg har talt med Kenneth Beskare. Det er fordi, jeg havde et spørgsmål her. Jeg ved ikke, er det dig, jeg skal snakke med om sådan noget? Jeg skal bare høre, hvad det er sådan i kort og træk på ud. Det er fordi, jeg har rejst USA og ryge cannabis. Jeg prøver lige at finde en kollega til dig, så skal vi nok vejlede dig i det. Ja, jeg har talt med Kenneth Beskare. Hej. Mig og min kammerat, vi har kigget på en rejse til USA og kørt bil bagefter. Ja, det er rigtig svært at sige, fordi det kommer an på, hvor hurtigt det forsvinder fra din krop igen. Hvordan kan jeg finde ud af det på nogen måde sådan? Kan man selv købe noget udstyr? Men jeg prøver lige at finde ud af 2 sekunder. Det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt. Det ved jeg sgu ikke. Men altså, man skal selvfølgelig, du skal bruge dit sunde fornuft, ikke? Og man kan selvfølgelig se det i en blodprøve, men man kan jo ikke bare gå til lægen og så sige, hey, jeg vil have taget en blodprøve. Det gør man jo ikke rigtigt. Men der er jo risiko for, at man kan få taget sit kørekort i 3 år. Det er nemlig rigtigt. Så kan det være, at man skulle lade være med det. Ja, men jeg gør jo ikke noget ulovligt jo. Altså, jeg lever jo, jeg er frit, jeg har ferie, og jeg skal bare afsted, du ved. Jo, men det er jo ulovligt herhjemme at køre bil, hvis du er påvirket jo. Så hvis du finder det, ja. Men hvor lang tid er man påvirket? Altså, I må da have et eller andet minimum og maksimum, eller et eller andet. Altså, man burde da have et eller andet, sådan som man kan sige. Men det er meget forskelligt, ligesom at der kan være stor forskel på, hvis du drikker en øl, og jeg drikker en øl, så bliver jeg måske pivstiv, og du kan ikke mærke det. Ja, men så ved jeg i hvert fald en genstand, og så ved jeg også godt, at jeg kan køre bil dagen efter. Men du må ikke hænge mig op på det, for jeg er ikke læge, og jeg ved ikke, hvor hurtigt det kommer ud af din krop jo. Men der må være... Er der noget udstyr, man kan købe eller noget? Altså, der må jo være et eller andet. Nej, du kan få taget en blodprøve. Altså, så skal du prøve at ringe og snakke med din læge og høre, hvad de siger. De har så mere forstand på det. Men altså, for eksempel, når bokser, de skal bokse kamper, de så bliver testet for alverdens ting, der kan man jo se det op til 3 uger. Ja. I deres system, ikke? Jo, og man er jo ikke skæv i 3 uger. Nej, men man kan alligevel se det i systemet jo. Men jeg vil mene, fordi vi tager jo sådan en test, hvor jeg vil nu nok mene, at når der er gået 2-3 dage, så burde det være ude. Altså 3 dage, det er helt sikkert, så er det ude af blodet. Jeg ved det ikke 100%. Du må ikke hænge mig op på det. Nej, men altså, det er sådan rimelig vigtigt jo. Altså sådan, ja, det kan jeg godt og så tænker jeg, I må jo vide det jo. Det kan vi jo ikke 100%. Altså herhjemme er det ulovligt, så der siger vi jo bare til folk, så må du lade være med at ryge det. Eller tage det, eller spise det, eller et eller andet. Ja, men man kan jo ikke rigtig tage friheden, når man har fri og sådan noget der for folk. Altså, det vil jeg i hvert fald ikke mene, man kan. Har du prøvet at google det? Jeg prøver lige at se her, hvad der står, hvis jeg googler det. Se, hvad der står. Lige prøv at se, hvad der står her. Den største forskel er... Det kan tage op til... Er der en eller anden lægeside, fordi det var der 2 til 3 dage, hvis man ikke er store ryger. Jamen, hvad hvis jeg slet ikke ryger?
Hvis man har røget før, eller går det langsomt, og hvis man ryger, eller sådan, altså hvis man er hærdet, eller hvad fanden man kan kalde det. Du er vant til at ryge rigtig meget hash. Jeg tror, det tager længere tid, end hvis du bare ryger en lille smule. Og du ikke er vant til det. Clean og aldrig ryger og sådan noget, så burde det gå hurtigt ud af blodet. Ja, men du må ikke hænge mig op på det, for jeg er ikke læge. Nej, regler der, altså der må bare være et eller andet, man kan gå efter nogle retningslinjer eller et eller andet. Det er bare sådan det, jeg godt vil have. Men hvis man så går hen i hærdet og ikke hærdet, og det synes jeg bare ikke rigtigt, jeg sådan kan bruge til min sunde fornuft her. Jeg kunne ikke have taget mit kort i 3 år. Skal lige se, om der står noget med politiet anbefaler et eller andet, eller der står noget om det. Så er der en anden i en anden afdeling, der måske er lidt mere styr på det, eller? Eller jeg ved det ikke, altså det kan godt være. Sidste gang jeg ringede, der sagde hun nemlig, at jeg skulle ringe lidt tidligere. Så, og det... Jeg kan da prøve at stille op til færdelsen, fordi det er dem, der... Ja, lad os prøve det så. Ja, 2 sekunder. Sang. Hvad skulle det nu? Ja, jeg taler med Kenneth på Skare. Ja. Hej. Det er fordi, jeg havde et spørgsmål her. De andre kunne ikke svare mig på det. Jeg røg en hel weekend over og sådan noget der. Om jeg så kunne tage på arbejde og køre bil. Om det var... Ja. Nu skal jeg kun udtale mig om, hvad jeg har hørt. Ja. En læge skrive om. Jeg ved det ikke 100% sikkert, men jeg har set en læge skrive om, at hvad skal vi sige, det er euforiserende i hassen, som gør, at du bliver døsig og alt det der. Ja. Det er hvis du spiritus påvirker. Ja. Det har nogenlunde den det ved jeg ikke, det har, men har det ikke nogenlunde den? Altså, nu har jeg prøvet at hasse nogle gange før og sådan noget der. Nu, altså. Du bliver også påvirket på en eller anden måde. Ja, i nogle timer, synes jeg, og så synes jeg sådan, det er sådan overstået, så er jeg ikke skæv mere. Og dagen efter, der føler jeg mig slet ikke, altså der er jeg fresh som en havørn. Ja. Der kan jeg løbe rundt om søen, og jeg kan sgu det hele. Ja, okay. Det jeg har set en læge skrive om, det er, at det der i hassen gør, at du bliver påvirket, så du ikke må have lov til at køre bil. Ligesom spiritus. Ja. Det er noget, det forsvinder i løbet af inden for et døgn eller 2 max. Max 2 døgn? Ja, det skriver han engang. Men så hvis jeg bare holder mig røgfri i 2 dage? Ja, men som sagt, det er kun noget, jeg har læst en læge udtale sig om. Jeg har ingen faglig begrundelse på det. Så er det måske bedre, at jeg ringer til min læge og hører? Eller? Det kunne godt ske, at han kunne svare på det. Ja, men det vil jeg så gøre. Fordi... Men det er det, jeg har hørt eller set en læge udtale sig om. Prøv lige på, det kom lige kollega lige op, ikke? Har du set, at du hørt noget om, hvor lang tid has det er i kroppen? Altså det, man ikke må køre på. Der er nogle stoffer i motoren. Efter 5 timer, så... Altså, de gør det. Jamen, du kan måle det længe. Altså, det kan du måle i blodet længe efter, ikke også en måned efter. I forhold til kørsel, 5 timer. Og bare så øve for... Ja, men jeg kan jo ikke huske, hvad det var 5 timer. Hallo? Ja. Ja, men han kollega siger også, at det er i hvert fald ud af kroppen sådan, ja, hvis du siger et døgn eller 2, så er det i hvert fald ud af kroppen igen. Det var det HTC, han snakker om, som... Og THC, ja. THC, som gør, at du ikke må køre. Okay, men et døgn eller 2, så et to døgn, så er jeg sikker på, at mit kørekort ikke bliver taget? Så er du helt sikker på, at der ikke er mere. Okay, jeg siger... Det kan ikke... Nej, det er du. Okay. Men der er noget af det andet, som jeg siger, som er i kroppen. Det har ingen indflydelse på, om du må køre bil eller ej. Okay. Jeg siger mange tak for det i hvert fald. Det var dejligt at få et svar i hvert fald. Ja, altså det er jo kommet, og jeg vil ikke, hvad skal vi sige. Men hvis du holder dig til det der, som jeg har sagt. Her det sidste. 2 dage. Nu kommer han så igen tilbage og siger, at det er inden for nogle timer. Det er bare nogle timer kun, så? Ja. Så jeg kan faktisk godt ryge, hvis nu, altså nu er det bare lige for at sige noget. Så er det jo i hvert fald på den sikre side. Okay, på et døgn, så perfekt, mand. Jeg siger mange tak for det, ikke? Det er så lidt. Hej. Hej.